Hej så folks, og velkommen til anden episode af Matchmaking med Going for XP, som jeg mener, jeg kaldte den her serie her, som i dag kommer til at foregå på en af de nye baner i spillet, som er Workout. Det er en bane, hvor at, man enten skal beskytte hostage, eller man skal få de der hostage hen til sin base hernede. Så det skal vi prøve. Det er en af de nye baner, der er kommet i, i CSGO-parken, der hedder Vanguard. Så det bliver rigtig fedt. Vores job i den her på den... Lol, skinsene virker ikke. Okay, det ser ud til, at skinsene er nede lige nu. Men det er sgu lidt lige meget ind i sidste ende. Så spiller nej, vi bare... Nej, vi er der. Lol, seriøst? Ja. Lol, fuck, hvor nede han. Nå, men ja. Jamen, min er okay også. Nu skal jeg prøve... Nu skal jeg prøve at spille med den første gang. Det headshot, jeg lige fik der. Men det er altså en ny bane, der er kommet i det her Vanguard, som det hedder. Åh, fuck, jeg troede lige, den ikke var autobahn. Vi har simpelthen Jakob med over Teamspeak, så vi håber på... Nu sidder vi inde på Teamspeak, så vi håber på, at der ikke kommer nogen ind og skal... De eneste, der vil komme ind, Rasmus, det var... det er jo serveradmin, der kom ind. Ja, det er kun serveradmin, der kom ind, så I må undskylde, hvis der lige kommer en afbrydelse eller andet. Okay, nu virker den. Det her, det er et af de nye våben, der er kommet, så man kan åbne i nogle af de nye, en af de nye kasser. Så det har jeg glæder mig lidt til at prøve. Øv, han tog mit kill. Så ja, hvad farve har du, Jacob? Kan du lige tjekke det? Du er lilla, okay. Ja, lilla, ja. Hvad er du? Jeg er grøn, som altid. Hvorfor er du altid grøn? Det er fordi, jeg altid vælger grøn. Jamen vælger? Ja. Hvordan? Det kan man alligevel. Lol, ham der har vi dræbt 3 gange nu. 2 gange headshot, og så 1 gang med den her gun her. Jeg kan godt prøve at få et kill. Jeg har ikke prøvet at få et eneste. Jeg kan godt prøve den kill. En stat track, som jeg overhovedet ikke har købt, når jeg har. Grib, Rasmus. Du greb ikke. Okay, vi starter bare pistol round, ikke? Og vi tager redningssæt på. Det gør jeg i hvert fald. Det gør jeg altid. Hey, eller I så i det andet kompellet, for der tager så det, der er på. I go B. Jeg følger dig, Rasmus. It's not plant side. We they, I go B. What man is B? I go B. GG. Han går B, simpelthen, åbenbart. Men man kan ikke. Nej. Jo, nej. Det eneste, man kan gå, det er H. Som hostage. Lol. Pas på ham, der er lige heroppe, tror jeg. Der er ikke nogen. Clear. Nej. Clear. Bare kom ud og se. Jo da. Okay, godt, jeg fik ham. Fuck, blev du skadet? Nej. Han skudt på en. Lol, hostage er væk. Hostage er andre steder nu. Jeg har ham. Godt, kom til ham. Pas på, derude, der er nogen derude. Move. Vi går i idrætshallen. Okay, vi klarer det allerede godt som CT sejlet, eller hvad man siger. Jeg ved ikke helt, hvad sejlet de maps her, de er. Men vi klarer os godt, tror jeg. Vi er på vej hen til H, Rasmus. Vi er på vej derhen, hvor vi skal secure dem her, eller hvad man siger. Det er lige med H, Rasmus. Kig på mappet, der står H. Vent, der er alle du. Vi er de eneste. Run, vi kan ikke run, din spørgsmål. Det er lige her, han skal sendes. Pas på, Jacob! For helvede, Jacob. Jeg sagde, du skulle passe på. Jeg havde alligevel ikke noget godt våben, jeg spurgte mig. Nej, men du kunne godt. Du får flere penge, hvis du overlever, dude. Jeg skal have OG. AVP! Rasmus, kan du egentlig se mit skin på den? Det kan højst synes, ja. Okay, vi går samme vej, hvis det er ordentligt. Beautiful. Okay, vi har simpelthen taget AVP. Eller jeg har taget AVP, hedder det. Og jeg går den her vej ind, så skal vi lige... Jeg tager den anden op i idrætstingen. Nej, fuck! Der er ikke nogen over ved dig, Rasmus. Jo, der er. Han har sgu lige ramt mig. Skal jeg mener, du er nogen friendly. Nej, det ved jeg sgu nok godt. Jeg rammer virkelig lort endnu. Åh, fuck! It's hvorfor gik du alene, Jacob? Du skal blive her hos mig. Du skal ikke gå alene. Det var min skil. Nej, det er det ikke. Det der tilfælde var det. Jeg fatter ikke en Glock, den kan lave one hit headshot på en. Kan den sagtens. Godt, Rasmus. Rasmus, er det dig, der tog det? Ja, godt. Der er en til dig. Der er en der nu. Der var lige der nu. De har ham forhåbentlig.
Awesome. One go with me and cover me. I got the hostage. Så må den ekstra point ved at tage begge. Det ved jeg faktisk ikke. Okay, vi fik ham der igen. Fuck, det var godt det der. Vi klarer det okay. Oh fuck! No! Hvorfor fuck gør de sådan? Fuck, man. Fordi det er jo der, vi skal aflevere dem. Ja, men oh helt my her, god, man. Hallo? Okay, jeg tager VP. Ja. Ja. Eller kunne du få min safari? Og du går samme vej som mig. Har du lige købt AWP? Åh, jeg troede, du havde købt AWP. Nej, jeg kunne købe en til dig, mener jeg. Nu prøver jeg at se, om jeg kan ramme lidt bedre den her gang her. Det kunne jeg... Åh, der er kommet en, der er en til dig. Nice. Ved du, hvad side han er til? I der. Han gik ud. Jeg har ham. Åh, fuck, jeg blev skudt på. Jeg blev skudt på en eller anden vest. Har 19 liv. Jeg er død. Bagfra. Nå, hvad fuck er det for en våben, han har dernede her? Jeg ved det ikke, jeg kan ikke se fra ham. Det ligner AV. Jeg tror, det er AV. Ja, det tror jeg, det er. Eller auto. Men jeg kunne kun tænke, det var AV eftersom han trappede. Nej, ja, det var Scout. Det var fucking Scout, han lavede one. Nej, han lavede det. Nej! Hvordan skadede han mig over halvdelen af mit liv? De dræbte hinanden, var de ikke, gjorde de? Nej. Nå, det lignede på min skærm. What the fuck? Nå, vi vandt alligevel. Jeg fandt ikke, han kunne dræbe mig. Skade mig over. Langt Lord over halvdelen af mit liv. Med et skud i foden af det der. Ja, jeg fik ikke købt jeg fik ikke købt armor. Det gør jeg. Ja, men jeg fik research, det kit der. Vi gør det nu. Jeg. Er det orden? Jeg følger sgu bare der. Jeg er ligeglad ved ikke mig. Husk at have våben frem. Jeg synes virkelig godt, vi går langsomt i dag. Ja. Dyrt, pas på. Har du min side herovre, eller hvad man siger? Ja. Kan jeg gå ud? Nej. Der er en der. Der er også en her. Undskyld, nej, du gjorde det. Det var ondt gjort. Kom her, vi går op til højstens, kom. Rasmus, jeg synes stadigvæk 0 på min gun nu. Det var altså ondt gjort. Åh ja, undskyld. Men jeg havde en gidselbund taget. Godt. Vi skal hen til dem. Kom her. Hvorfor du gik ned? Nej! Åh, godt. Tog mit kill sådan en fag, man. Ufød, jeg ikke. Ej, fuck den der. Det der, det er sgu det standard skin, er det ikke? Det er standard skin med hvorfor gider man spille klistermærker på det? Health Rises stickers på. Nej, hvorfor gider man ikke spille stickers på det? Hvem gider stickers? Ligger en AK? Rasmus, der ligger en AB. Den er han selv, der. Kom. En håndstol. Så prøver vi at se, om vi kan klare det lidt her nu. Tak for håndstolen, Rasmus. Det var så let. Tror jeg. Den håndstol kan jeg bedre lide. Og husk nu som altid, nu ved jeg ikke om den, jeg tror måske desværre ikke den her video er i det, men mange af mine videoer begynder at være i 60 fps nu, hvilket jeg helt klart synes I skal have på, så husk vel 60 fps, hvis der ikke er 60 fps, så er det fordi, det er da sindssygt lang tid at rendere i fuld HD. Ej, hvor er det? Åh, fuck, I kunne se en spole. Lad være med at kigge. Nå, det er ikke dig, der løber forrest. Nej. Capture. Lige det sidste. Lige det sidste. Nå, tak, Jacob. Du fik et statue. Jeg fik et kill. Yeah. Men var han der dansk? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om han er dansk. Det er som om han talte dansk. Er det min AV, han bruger? Ja, det tror jeg. Det tror jeg også, det er. Har du sagt, det er det? De har to tilbage. Der er noget, de der er noget, tror jeg. Oh fuck, jeg blev skudt. Kom, Rasmus, der er en. Åh godt. Der var en derinde, der var lige ved at skyde mig. Ja, jeg ved det godt. Du døde, gjorde han. Ja, jeg må få sagde, jeg så lige ved at skyde mig. Shit. Drop AVP. Please. No. Drop. Jeg så kan du bede dig. Please. Haha. Jeg ved ikke, hvad det er. De vil have dig til at smide en AV, tror jeg. Det kan han da godt glemme. Det kan han da godt glemme, det kan. Ej, det han fik da en droppet en anden. Ham, vi går den her vej igen. Det gik så godt sidste gang, gjorde det ikke? Det gjorde det.
I'm told I'm in the state. Godt. Jeg tager den her side. Ja. Kom bare. Der er en flashbang, hvis der. I til, hvis der skal flashes. Bare flash den nu. Flash. Kom nu. Flashed. Vi har et gissel. Kom med. Jeg er nogen her. What? Prøv at se hvad han havde hernede. Kraftet, men var det min? Det er kraftet min AWP. Har du sådan en kit her? Har du sådan en kit her? Ja, det havde jeg. Det har jeg også. Jeg har også armor. Jeg løb lige ind og prøvede at se om jeg kunne tage det, men det kunne jeg ikke. Så jeg hætter på at jeg har en. Jeg har kun fået et enkelt kill på den her. Prøv at se hvor mange penge vi har alle sammen, mand. Rasmus? Nej, der er en der har autosniper. Kæft den fag. Og ham der er en AFK. Er han AFK? Han er fucking AFK, mand. Kom, vi går videre. Nej, vi gå? Rasmus. Lord, der er ikke nogen AFK på holdet. Lord, han var AFK lige før. Nej, det var sgu dig. Nej, det var ikke. Var det dig, der ikke havde købt? Nej, det var en, der hedder Jackson eller sådan noget. Er det dig, der har ved? Ja. De er fuldstændig ligeglade med. Der er ingen, der tjekker den her vej, åbenbart. Ikke lige nu. Jeg skulle ikke taget AV. Jeg tager hostage. Jeg tager det, eller ordner du? Jeg har bare gået op og tager det. Er det på E? Ja, ja, du holder en ned. Og så kommer du her tilbage, tilbage. Kom du med tilbage. Jeg tror de venter tilbage. Nej. Nål. Bare, nej, vi kan ikke nå den ned alligevel, sådan der. Men ja, ikke. Det går egentlig okay. Det er en rigtig, jeg elsker den her bane her, fordi den er faktisk rimelig god. Men jeg kan mærke, at jeg skal ikke have AV, fordi at den vej mig og vi går, den er ikke så god med AV, kan vi mærke. Eller jeg kan i hvert fald. Mig og vi bliver bare ved med at prøve at køre den vej. Det var godt, du lige sagde granater, fordi så kører jeg også lige kører fodbar med granater. Jeg køber altid de her granater her. Ja, jeg skal også. Undtale håndgranaten selvfølgelig. Det er ikke men altid. Vi har ham, fået ham af Sika, han går også med den her vej, det er også rigtig fedt. Håndgranaten, den er ikke så god med Rasmus. Rasmus, jeg er ikke særlig god med håndgranaten, det er derfor, jeg meget sjældent køber den. Okay, de har, der er nogen, der er nogen. Fuck, han kommer her, han kommer her. Godt. Ja. Det kan være en her, om hjørnet, hvis der. De har en hostage, kom. Vi skal lige ned og hjælpe dem. Ikke klar. Han skal være rigtig low. Lol, jeg fik ikke engang assist på ham. Han skadede også mig. Jeg smed en granat på ham, Jacob. Godt. Nice. Fuck, kom mig væk! Kom mig! Hvorfor har du et engelsk mærke på din side? På min side? Ja, der var et engelsk mærke på din arm. Lol, det ved jeg sgu ikke. Er der også det på din? Det ved jeg ikke. Prøv at kigge. Ja. Yeah. Men det er også det er Storbritannien. What? Er det? Mm. Nå, men de taler stadigvæk engelsk. Okay, vi tager igennem idrætshallen. Eller det jeg gør i hvert fald. Du må selvfølgelig gå. Nej, ham den anden, han går ikke den vej med. Fortsæt. Du skal lige passe på, Jakob. Ja. Jeg går frem, Der er sgu under nogen, to under nogen. Åh, fuck, der var nogen i. Der er nogen i. Åh, jeg red. Jeg tror, jeg reddede. Det gør jeg ikke. Au. Det gør jeg også. Jo, det gjorde du. Jeg fik ikke killet. Vi går op efter. Fuck, mand. Jeg har kun 19 liv tilbage. Det kan fandme i maus. Jeg holder hernede fra den store han her. Han har. Går I den her vej tilbage? Det gør I ikke. Åbenbart. Tak for lort. Nej. Det var ikke meget bestemt det. Hvor de venter dernede. Bagfra jer. Jeg er bagfra jer. Oh fuck. Hvordan du ud af det? Run. Fucking idiot. Hold da hans kæft, ham der. Hvem sagde han det til? Det ved jeg ikke. Han sagde det til dig, tror jeg. Du døde måske? Jeg døde. Nå, det var dig, der døde? Ja. Åh, det var heldig alligevel, det var dig, der døde. Jeg ikke ham med hostage. Eller var det dig, der havde hostage? Nej, det var ham. Ja, så han kunne bare løbe videre. Det var fucking... Vi gik igennem idrætshallen. Er det i orden? Han gik ikke videre. Hvad sker der for, at vi er så fucking gode til at spille det map her alligevel, Jakob? Det var... Jeg ved det ikke, det er vi, en ny map. I sidste gang, vi spillede det, der klarede vi også fucking godt på det. Nå, okay, du går den vej, okay. Flash.
sidste gang, der spilte vi også fucking godt på det. Oh fuck, der what the fuck? Skudt ham 20 gange i hovedet. Seriøst? Jeg affyrede sådan 20 skud i hans hoved, og han døde ikke. Hvad fuck, hvad er det for en våben, du skød med så? AUG. Du har ikke ramt dem så? Det har jeg. Der er nogle blod på banen bagved. Nej, fuck. Også det betyder også. Han tager den store halv. Det er jo en stor. Ja, det er en halv. Så døde vi alligevel. Vi fik sgu tæsk der. Sådan lidt gjort. Der er stadigvæk en levende med hostage. Så er der en, der skriver, at han gerne vil sige hej til YouTube, fordi der står vi op til. Kom nu, please sig ham, når han har den. Øst? Han skal bare løb. Kom nu. Kom nu. Yes. Nice job, Sika. Var der nogen derovre? Jeg ved det ikke. Fuck, det var god stil det der, han klarede det godt. Det må jeg sgu give ham alligevel. Den havde jeg sgu alligevel ikke lige set, at vi havde vundet. Ja, og til jer på videoen i morgen skulle lidt Jakob han hosle, men han er fucking syg. Eller det ved jeg ikke, han er i hvert fald ondt i halsen. Jeg er fucking syg. Han er fucking gal, han er ved at eksplodere. Skal vi ikke gå op igennem den store hal op? Okay, jeg følger med dig. Det gik ikke så godt sidste gang. I går der spillede vi som orange, eller spillede du som orange, så jeg sådan lidt helt, hvorfor løber jeg ikke efter mig? Men så er det der. Du larmer meget. Hvorfor skud? Oh fuck, der er noget. Hvor er ham der? Han er ramt. Han er død? Nej. Okay. Han er skavt. Hvorfor køber de ikke AV? Hvor skal vi vide det fra? Har de ikke nogen penge, eller hvad? Det har de ikke. Nok ikke. Hvorfor køber de så ikke bare AK? AK er sgu da bedre end skavt. Okay, følg. Den her var den her vej. Der sidder en til lige her. Nej, det var en god GG. Vældig. Der er nogen bagved os bare lige. Jeg ved det. Jeg kan høre det. Move. Har I ham? Ja, han er safe. Men det er også klart ham, at han saver. Det burde han gøre. Det gjorde han ikke, eller hvad? LOL, han... Jo, ja, han savede den her sted, tror jeg. Oh, fuck. Var du ved at dø? Nej. Oh, boy. Ham den anden der, han skudte bare, så troede jeg, der var en under en. Nå. Jeg har brændt en granat igen. Men hvis I godt kan lide de her videoer her, hvor som alle, jeg ved godt, de er ekstremt lange, men nogle gange, så er de fanden fede nok at optage. Så håber jeg, at I vil smide en like. De er fede nok at se, hvis man har tiden til det, fordi det er simpelthen game jo, ikke? Men det er fedt. Kom her. Jeg har ham til at gå ud og spille. Helt altså, ud? Nej. Jeg har spillet stadig åben, men sådan. Jeg ved, hvad jeg mener. Nej, du minimerede det. Som det hedder. Du er ikke bare efterlade mig. Det er en virkelig fed den bane, den her. Go elephants! Fuck, han hulte mig. Jeg er nede på 8, HP. Kom, vi går den her vej. GG! Hvad fuck laver ham der? Du har skadet ham, Jakob. Du skal ham. Nice, Jakob. Vi touch. Fuck, man. Hvad fuck lavede ham teammaten? Hi. Han havde det helt forkert våben til den situation der. Det er min gun. Nå, jeg har ikke penge til at købe hende af de nye ærger igen, jo. Nej, faktisk ikke. Det var fucking mange penge, har du ikke? Jeg har du har fuld, fuld money, eller hvad man siger. Your bank account is full. Vi må prøve at se, om det kommer til at gå lige så godt på T-holdet. Håber jeg. T-side. Fordi der skal vi jo bare beskytte, så der beskytter vi lige som sidste gang. Der sidder jeg det samme sted, som vi plejer. Lige mod peger den her vej. Hvis det bliver ved med at gå så godt her, så kommer vi kun til at spille en runde eller sådan noget på det. Vi lover. Clear. Jeg flasher. What? Bare kom. Der, han sidder højst synlig op ved siden af ham igen. Nej! Det er jeg... Fuck. Jeg troede, jeg ville kunne få ham. Han er over igen, han er der bare... Du. Jeg døde sgu da, jeg døde først, Jakob. Nej, jeg synes, du jeg skulle lige sige, fuck, han er dårlig ham der, men han fik ham fra efter mig. Vi har tabt den her.
Jeg venter, han får nakket alle. Han får mini-ace, han gør, det gør han ikke. Damn, så gør vi ikke alligevel. Vi skulle begynde at snakke om, at vi spillede godt, mand. Hvad? Det gik godt. Nej, det gjorde jeg. Fordi at når man siger, at man spiller godt, så kommer man til at spille lort. Næste gang, så skal vi huske kigge på den kasse. Hvordan kommer man til... Det er fordi, at de plejer ikke at være så langt henne, nemlig. Så jeg tænker, hvordan kommer man så hurtigt derhen? Men det er jo klart nok, det er hurtigt. Vi gør det samme igen. Vi skal op og fast den hostage, der er lige heroppe. Hvad siger du? Hvad sagde du? Jeg kan se dig. Jeg er lige bag dig. Oh fuck! Bliv om, baby. Kom med om bag kassen. Jeg kunne se ham. Mm, han kan sagtens se dig igen. Jeg fik kædet en enkelt ting på mit rustning. Yes, jeg flasher. What? Jeg blev en lille små flasher. Der sidder han. Han sidder lige derom. Der er to. Nej, det er to, der er to. Fuck it. Jamen, de er begge to virkelig low, tror jeg. Den bare vent døde. På dem. Bare vent. De kommer på samme tid. Ved den ene ikke? Nej, de har to endnu. Bare bliv siddende. De ved, du er der. Bare vent. De kommer nu. Skyd. Der er en til. Jeg ved det. Skal jeg gå frem eller ej? Nej, han kommer nu. Så brug dit headset! Shotgun! Brug dit headset! Du, jeg hvorfor? Jeg kunne fucking også høre det. Rasmus, jeg kunne godt høre det. GG. Han havde fucking auto-shotgun. Ja. Yeah. Men hvorfor skal du bruge det her til alligevel? Ja, men det gjorde jeg også. Men hvad hjælper det ligesom, når han kan dræbe mig med, når hans gun er stærkere end min? Du vidste præcis, når du skulle hoppe ud, Jacob, hvis du havde brugt dit her til fuld ud. Ja, men jeg kunne da ikke vide, om jeg skulle hoppe ud eller ej. Upp, min fejl. Au! Jeg skader mig selv. Ved i døren, ikke den er tilbage. Kom op. Skal jeg flash? Lige bag den, nej. Jo, flash, hvis du kan. Flash out. Jeg kan ikke se nogen. Kom. Oh fuck, han kommer. Nice. Nej, du er ikke ham, jeg. Fuck it. Gik jeg bare ud op til ham, han har skadet 84. Han, du kan sagtens. Han går en anden vej. LOL. Nej. Jeg er godt. I er to, og ham den ene, han har et hostage. Jeg har vundet den der, tror jeg. Hvis ham der forredet det hostage, det gør han. Kom nu ind med det hostage der. Come on in with the hostage, Tigge. I don't wanna live anymore. vi skifter hold. Hvad fuck lavede han med Sega der til sidst, mand? Det ved jeg da ikke. Det var en okay kick, vi lavede, der vi mangler lige sådan tre runder på det andet hold nu. Så må du ikke tro, at vi kan gøre det. Yeah. Ingenting. Who got the under? Me and Jacob got the over. Rasby. Oh my god, ham der, han er en fag. Rasby, det er Rasby. Ej, nu glemte jeg det fucking igen. Jeg har en fucking fed pistol derpå. Lige spildt fucking mange penge. There's no B. Det ved han godt, han driller. Rasby. Altså, jeg sidder herovre. Ja, det er fint. Jeg ved bare ikke, hvor god jeg er med den armstol. Jeg kan ikke finde ud af den armstol. De kommer alle sammen i hallen. Nej, det gør de ikke. De kommer også over på langt. Du siger bare til jer. Ja. Så er jeg klar. Jeg er lige bagved dig, stort set. Faktisk talt. Lord, der kommer ikke nogen over ved dig, eller hvad? Der kommer en. Oh fuck, jeg lå, han skulle. Jeg kan simpelthen bare ikke finde ud af den håndstol. Hvorfor har du den så? Der er ligesom ikke andre håndstoler til det her. Du kunne sgu da bare købe en, dude. Ja, men jeg gider ikke. Jeg køber ikke noget til starten. Fuck, vi fik gode penge, mand. Jo, ja. I mener. Oh, fuck. Jeg stjæler ham af hans pistol, mand. Kæft, han er sjovt. Det er AK-tid. Nå, jeg fik ikke nogen kills, det var ret træls, faktisk. LOL, prøv lige vent. LOL, der er en, der ligger mit... Hvorfor har han der så fucking mange? LOL, jeg køber Galil. Altså fucking mange hvad? Nej, ikke noget. Og nu helt kæft, hvorfor har du 20 kills? Fordi jeg er god. Ligesom sidst, Ron. Ligesom sidst. Nej, fuck! Nej. Ron. De bruger lag switch, de bruger fucking lag switch.
Fuck, det er dårlig stil, mand. Nej. De bruger lag switch, hvad laver de? Er det hack eller sådan noget? Det er sådan, at de får serverne til at lag, sådan at de har automatisk vundet nærmest. Vi har ikke en chance mod det, fordi det lagger ikke for dem. Hvis de har brugt det, som jeg tror, det er i hvert fald. Kom igen. Ja. Fuck, det er nederen der. Vi har det fucking på video nu. Fuck, det er klam. Hvis vi rører ud for det, så skal vi skynde os ind igen. Hvis vi... Jeg kommer over til dig. Nej. Nå jo, ja. Lol, de har en. Ja. Han bruger ikke lag switch igen. Please, lad være. Jeg... Han er her. Det er 100% det, det bruger. Vi har ham. Åh, godt. Jeg går op til hostage igen. Nu er de deroppe. Nå, vi vandt. Hvordan kan vi vinde, imens det lagger så fucking meget? Så laggede det også for dem, 100. Brune, at vi ikke var over ved dem, måske. Åh, shit, jeg bliver bange i sådan noget der. Måske var det fordi, vi ikke var over ved dem på samme tid. Fuck, jeg blev bange, Jacob. Gør du ikke? Jo, fordi hvis vi bliver smidt ud, skal vi få vand i nogen jeg tid. Jeg kan bare ikke. Nej, ikke på det her. Det er CSGO, der skal fikse det. Min fejl, jeg kom til at kaste en granat. Men du smadrer det ikke nogen, så det er fint, ja. Fuck det, der står bare der. Der springes flashbang. Hej, det er... Går det derovre, Rasmus? Ja, jeg sagtens. Der er masser af tid til. Jeg er godt nok på 28 HP, men det skal nok gå. Jeg kan høre. Der er nogen. Der er to. Jeg er blevet lige skudt. To. Bror, håndpistol P90. Auto håndpistol P90, er der. Nej! One is taking up... Det er taking the hostage. Nej, jeg tænker the hostage op, and de... at de... Du kan bare blive dernede og skyde dem, når de kommer. Nærmest. Ham der, han gider ikke engang tage dem. Nej, nej, ham der, han, de har givet op. De har for... Prøv at se... Nej. Jeg bliver sur, hvis det er lag switch, mand. Det er lag switch. Nå. De har ikke taget... Is that one up on top of you? He's shooting at it. Det er lag switch. Lag switch. Altså, hvis det er lag switch, så er det dårlig stil. Det er 100p, tror jeg. Måske det faktisk kan hjælpe os, hvis tiden går. Altså, ikke, yeah. ikke auto for afbrydelse går. Men den anden... De det er bare ikke særlig sjovt, grund af, at jeg ser frem der, og så hver gang, at den er væk, den der ting, så you remember the time he shot, he has not taken the hostage yet, so just stay right there, until he take the hostage. Save? Det er ikke det. He got 10 seconds, and he has not the hostage yet, so just wait for the time, get in cover or something. Er så et gisseltaget. LOL. He got... wait at their spawn. Wait. LOL, en fag ham der. What? Hvorfor blev tiden længere lige pludselig? Fordi at han samlede hostage op. Det var det, han ventede på. Please don't do that again. You're sweet. Hvad fuck, han spammer ham der. Ja, prøv at se. Og så lagger det lige, og så løber han i mål med ham der. Ja, det gør han. Ja. Nej, vi vandt! What? Nice job. Hvordan det? Hvordan fanden gjorde vi det? Fuck, de her server, de lagger alt for meget. Nej, det er dem, der brugte det der switch. Han forlod. Der er en, der forlod. Vi vil da se, om vi får nogle ting, men det får vi åbenbart ikke ved. Win of vores team. Lol. Fik vi en win for den der? Jeg fik en gun. Seriøst? Ja. Lol, okay, så fik vi en win for den. Okay, mange tak, fordi I gad ikke mere på den her video. Husk at smide en like og kommentere, I gerne vil have flere videoer eller andet. Men vi ses derude. Hej.